Nå, hvad så? Det er... vi søger invitationen på Facebook-gruppen. Det er Mikkel og Andreas. Okay, jamen velkommen til så. Ja, tak. Jeg dækker lige op til 2 mere. Ja. Jamen, det lyder som om, jeg klarer at strålende. Det er spøjs. Jeg må indrømme, jeg kan ikke rigtig huske jer fra folkeskoletiden. Nej. 50 kilo. Ja, det er omkring, ikke? Så ja, det var nok derfor. Gud, Frede. Det er sgu da fede med at tøse, Andrea. Nej! Undskyld. Dine blomster er klar nu. Ja. På beløbet? Ja, undskyld. Mange tak for det. Ha' en god dag. Altså, hvor fuck er jeres ting? Svar mig, kælling! Det er bare et billede. Og så fucking 2 råber. Hyggeligt stamsted, du har her. Er det så her, du inviterer alle dine dates? Ja. Altså, det er jo ikke, fordi jeg... Nej, men man skal vel også ud og mingle lidt, før man møder den rette. Hvad mener du? Bare ro ikke over. Hvad skal jeg gøre? Hvad skal jeg gøre? Det ved jeg da ikke. Hvad mener du, når du ikke ved det? Jeg tror aldrig, du skal nå så langt for helvede. Fuck dig. Man tager jo ikke skade af at vinde. Jeg kan sgu godt lide de her små, hyggelige spil. Jeg køber også et skrabelod en gang imellem. De der gutter, som spiller familien fra hus og hjem, der mister sgu sympati. De gutter, de er sgu fandme en fuld. Altså det jeg bare prøver at sige er, hvad er man værd, hvis man ikke kan styre selv rouletten? Kan du følge mig?